Hej med jer. I dag der spiller jeg sammen med en ven, der hedder Christian. Han havde en quiz under Left 4 Dead 2. Vi har fået nogle mods på og sådan noget, og nogle baner, så vi kan spille sådan noget Minecraft, noget forsvåben i Minecraft. Ikke på sådan melee weapons, for det er undladet at tage på. Jeg tænkte mig, at det vi helt allermest skulle gøre lige nu, det var, at var det ikke noget, at vi skulle spille noget Minecraft-bane? Hvilken slags Minecraft-bane var det, vi skulle spille? Skulle vi spille tunnel eller hvad? Noget build, noget crafting. Vi skal helt klart vise folk det. Så den bane laver jeg lige, for den kan han ikke lave, fordi han skal spille, fordi det der. Den fucked up billeder. Så lad os se. Jeg håber ikke, kunne jeg det er Minecraft Castle, spil kun for venner, og okay. Og jeg skal, vil du høre, hvem jeg skal være? Jeg skal være Richelle. Hvem skal jeg være? Richelle eller Nick? Richelle det pigen. Så skal jeg være Nick. Og hvis du skulle være couch, eller coach, eller hvad fucking noget, hvis du skulle være couch, så faktisk betyder sofa, coach, så skulle jeg helt klart have stadig Richelle. Når du er ellers, så skal jeg være Nick. Vi har spillet det her spil sådan, halvanden time. Og Christian han sutter pik på en kvinde. Og det gør jeg egentlig også. Så lad os nu bare komme i gang, altså. Jeg glæder mig da vildt meget. Ja, det er Christian, der er så fucking langsom, at bandet kan starte. Prøv at se min våben. Hvad så gør jeg? Skal vi komme til spørgsmål som det var? Crafting! Jeg ved ikke, om man kan forstå det. Prøv at se her. Forresten, han sidder sådan skræmt tæt på mig. Fuck, jeg har helt hvide øjne. Guys, prøv at kigge. Mine øjne er helt hvide. Prøv at flytte dig, så jeg kan se det. Skal vi ikke AK-47. AK-47. Jeg skal have en kæmpe overpower gun, men jeg kan kraftigt også være stor. Men ved I hvad? Du skal altså huske at give slip meget hurtigt, når du er færdig. Fordi ellers kommer jeg til at høre dobbelt op min stemme, og så bliver det helt fucked up. Man kan også være oppe på slottet. Oppe på slotsmurene. Fucking fedt. Der er sådan et hus. This is a big gun. Men Ammo here. Molotov cocktail. Hvor laver man en Molotov cocktail? Ja, på mig. Nej, vent lige, hvad er det du vil lave? Lol, hvor cool. Det vil jeg også gøre. Det gør vi også med våbne. Jo, med våbne? Alle våbne. Det er fordi vi vil så billigere med fucking Mandy. Kun når du taler sådan, jeg ved ikke om det ellers skal høre, det tror jeg ikke. Men ellers så kan en dejlig ting, som jeg helst gerne skal nyde, for ellers får jeg så ondt i maven. Især når man skal ligge og sove. Hvad? Prøv at se en gun, som er fuldstændig overpower. Din? Ja.
Du er ikke den store gun, vel? Jo. Det skal jeg helvede til. Hvorhen er der så sådan noget som alle formerne for granater? First aid. Skal vi finde ud af det? Hvorfor er det hele ende? Jeg har jo ikke set det, jeg skal bare. Okay, her tror jeg altså ikke, at vi kan komme over. Hvis du vil live, Nå, lad os lave nogle guns. let's smack some guns. Jeg vil lave den store gun. Jeg har taget skræmme skud eller Men jeg kan kun lave den en gang. Jeg begynder at filme igen, når vi er færdige med at lave alle gunsene, og har gjort os færdige med at forberede os. Jo, jeg ved godt, jeg sagde, at jeg først ville filme igen, når jeg er færdig med poleret. Jeg skal sige det igen, mand. Fuck, det ligner fucking din bazooka. Fuck, den er stor. Ja, fuck, den er stor. Fuck. Prøv lige at stoppe, mand. Og så er vi færdige med at lave en masse våben. Lad mig præsentere et våben, jeg ikke kender navnet på. En AK Super. Jo. En M4. En machine. Og en, ikke en pumpgun, en shotgun. En pumpgun, der kan vi ikke lave, skal vi lave 2 siger. Skal vi ikke begynde? ikke nu, jeg skal nu over til Er du fucking Alice. dum oven i hovedet? We can do this. Nej, der er det der rum, hvor man kan tage de der sådan, man kan bude på den anden side af redningen. Der er sådan en lang linje. Ja, de der så kan det stå. Ja, Men hvorhen? Er du udenfor? jamen det ligger derude. Hvordan kommer man overhovedet derud? Got a defib unit. Ja. Lianer. Lianer. Laser sights here. Ikke linealer. Nej, så går lige ud. Nej, Ikke mig. med til højre. Nej, Hvad? jeg kan godt gå lige ud. Du skal gå lige ud. Ikke der. Nej. Hvor så? Og så lidt længere her. Er det her? Nej, Prøv lige at kigge. jo. Hvad er det? Ja, Er du sikker på, man kan? zombie kan kravle. Jeg er ikke en zombie! Pull our shit together. Flyt på... Pills. Fuck, Christian. Vi tager ikke den her bane. Jeg skal blive en bane. Nu skal jeg få Christian, den grund af, han er fuck hovedet, mand. Det er helt vildt. Jeg laver en ny bane. Minecraft. Den er gang så uden crafting. Samme bane, bare uden crafting. Okay? Jo. Oh. Ikke den her bane. Skal vi finde en anden Minecraft survival? Skal vi det? Altså, hvad for en vælger vi? Du kan ikke selv lave dem, kan du huske det? Minecraft Survival, den allerøverste, det er den der med kanonerne. Det er nok den, der var den sjoveste. Jeg skal lige tjekke noget. Skal vi ikke bruge den nederste? Ja! Ej, come on, mand. Tak. Jeg laver den. Jeg skal også filme, så det får fortælle ikke, hvis der var andre, der skulle lave den. Ej, fuck nu af, mand. Så var filmet hele tiden. Stopper jo at filme. Jeg kommer stadig med. Hej. Den her film, eller den her video, den begynder måske først at blive interessant nu. Jeg tager så meget banen, bare uden crafting, så det er bare, så man lavede den. Så nu glæder jeg mig at se, om man kan lave, pumpgun og så.
Ja, jeg tænker mig at tjekke, om man kan. I'll hold on to these pills. First aid kit here. What's the back? Molotov cocktail. Ammo here. Hey, that's an M60. Weapons over here. No crafting, ikke også? Hvorfor bazooka må se? Weapons. Ja, hvorfor fandt du den? Guns here. Jeg kan ikke se shotgun. Weapons over here. Start shooting some damn zombies instead of me. Pickhole. Fire bullets here. Grabbing fire bullets. En fail. Deploying frag rounds. Jeg synes ikke, du burde kalde det for en fail. Grenade launcher. Grabbing fire bullets. Deploying fire bullets. Nu kan du prøve at få brændende patroner og hvad sådan noget. Let's start some fires, people. Guns right here. Det er forkert ting. Grabbing fire bullets. Everybody grab some incendiary ammo. Hey, some guns here. Pipe bombs. Godt, kommer du? Weapons over here. Nej. Laser sights here. Jeg lige tager laserspike, så nu er jeg slet letsigte. Skal vi i gang? They're coming. Reloading. Op til dig. Fuck. Hey, kom on. Reloading. Goo incoming. Damn it, I'm covered in goo. Lend me a hand here. You want to lend me a hand here? I can't do this on my own. Give me some help. Help! Fucking handle it. Nice shot. Can't do this on my own. Give me some help. Don't fuck. Hey, over here. Jamen, du vil gøre, fik vi ordentligt det her. Use some help over here. Get your ass. Det var altså af dyr. Aber, First aid kit here. spreadbar. Alt muligt, man nogle gange skulle sige. Jeg tror ikke, jeg har haft så meget tics i dag. Så. Lad os slutte af med en skudsalut. Skud op i luften alle sammen. First aid here. Den er ikke gået 47. Det er fra Guns here. for dig. Altså, skud op i luften. Nej, du tager en AK-47 skud op i luften. Shit, this is heavy. Heavy.